3 sekunder. 3, 2, 1. 20. Den er færdig, den her. 20 og 74. Hvad med den der på siden? Den er... Begge alle oppe er færdige. Okay, de er færdige lige om lidt. Hvad laver ham der Wolfman? Fuck er han? Den stoppede. Men der var 33 sekunder igen. Shit, man. Den er for langt bagud. Jeg ved det godt, men det er fordi, vi først opdagede den til sidst. Ja. Jeg har næsten ikke noget ammo. Har du en ammo bag? Kom ned. Ja, heroppe. Jeg kan ikke komme op. Jeg går ikke ned. Jeg har ikke noget. Fuck, jeg har ikke noget ammo, mand. Hvor er den henne? Den er oppe på toppen. Oppe på toppen. Jeg går op og tager den. Jeg hjælper. Shit, man bliver slagtet heroppe. Det er panserne, der ruller heroppe, men shit. Okay, vi kommer længere op. Fuck er den henne? Ja, det vi skal. Vi kan ikke finde den. Heroppe, det er heroppe. Nej, jeg er nede. Hvor fanden er Ruben? Nå. Hvordan fanden kommer man op? Nå, han er deroppe, ham der. Shit. Der er en bulldozer, Jeg er nede. Sådan der. Der er de her snipers, mand. Du er dumt, jeg blev plukket af dem. Jeg kommer og hjælper dig. Okay, vi bliver nødt til at smutte ned igen. Har du C4'en? Nej. Vi skal tage et snart. Den kommer. Nej. Nå, ham der Alex kommer med den. Jeg stiller en ammo bag om. Ja. Du sagde bare, at det var mega nemt, den her. Upsi daisy. Nej, så er jeg nede. Han er der. Jeg er nede. Jeg fik ham. Okay, Hux, der er en anden, der hjælper mig. The Wolf. Wolfpack. Han kommer nu. Han smidt den. Ja. Skynd dig! Man, jeg er lige ved at dø, mand. Nej, så er jeg nede. Det er godt det der. Du skal også have det, C4. Okay? Du kan også have det. Tag det. Sådan der. Level 10. Ja, jeg har fået nyt våben. Lokomotiv. Jeg kan ikke trykke F. Det er fordi... De skal også have en. Kom nu med hjem. De kommer. Jeg har også noget for... Jeg tror sgu vi dør i den her. Kom nu! Respawning i 3 minutter. Nu. Hvad laver de? Jeg er op igen. Nå, sådan der. Hvor fanden er henne? Jeg er lige bag dig. Jeg er i gang med at sætte C4. Jeg løber op og henter noget. Eller ud og henter noget. Har du noget? Nej, jeg har ikke noget. Wow, der mangler blod. Shit, man.
Jeg har hørt. Hvor er du henne? Her. Jeg er bare det værste sted, mand. Jeg sværger og gemmer mig på toilettet ordentligt. Putter du på det? Ja. Så mangler vi kun taget. Hvis jeg tror, vi skal ned først. Det er lidt svært at komme ned, når de der fugle hele tiden kommer. Vi kan gå ned her, Albert. Bare tage... fuck. Kom her, der. Jeg har næsten ikke noget ammo. Den. Fuck. Jeg kommer op nu. Ja. Jeg skal bare lige... Sådan der. Nej, kom nu bare. Jeg skynder mig. Hold den. Nej, jeg er også nede. Skynd dig nu, Hoxton. Hoxton, kom nu, Wolf, mand. Sådan der, Hoxton, kom nu. Få mig op. Hallo, Trapper. Jamen, hvad for en? Sæt den sidste. Hvor det ikke. Og så klarer det. Kom nu, I kan godt klare det uden mig. Sådan der. Ja, jeg kom i level 11. Vi skal bare helt væk, skal vi ikke? Du skal nok fjerne dig. Shit, jeg skal bare væk. Ansal på. Det er bare gemt dig her. Så du det? Ja. Nej. Hvor Nej, hvor de der 2 hunde er. Kom nu, vi må ikke dø nu. Gutter. Yes, han klarer det. Det er godt der. Jeg kommer tilbage om 20 sekunder. Hvor kan man gemme sig hen? Her. Jeg har også lagt din arme. Du har også lagt din arme bag der. Ja. Den er der ikke, mand. Jeg er tilbage om 10. Om 10 er jeg tilbage. Nej, jeg er nede igen. Fuck. Hvem er det, der hjælper mig? Det er Hoxton. Wow, de er mange. Der er en sniper heroppe. Shit. Nej, fuck, jeg er nede igen. Fuck. Kom og hjælp mig. Morsen tager panikrummet op med smart. Kom så ind. Ja. En eller anden hund, der skyder på mig. Igen nede. Sådan der. Okay, godt. Hvad skal vi så? Hvad gør vi så? Den nummer 1. Stop. Jeg er nede. Hjælp. Jeg kan ikke få det op. Der er ikke lidt at skyde. Jeg er også noget. Det er Hoxton. Kom nu, Hoxton, hjælp mig. Og vi fik 50k. Eller 50.000. Shit. Hvad fanden skal vi? Vi skal ned. Vi skal
vi ned? Jeg er nede, selvfølgelig. Selvfølgelig. Det mener du ikke, mand? Vi har 4 minutter til at komme væk. Kom nu op, mand. Jeg er nede igen, mand. Hvad sker der? Jeg dør nu. Det er godt, det der, mand. Vi skal helt ned i kælderen. Bare styrt ned, guld. En bulldozer. Jeg er nede igen, mand. Hvad er det for noget? Jeg skyder ham bare. Få mig ned. Ja, sådan der. Det er godt. Hvad fanden kommer vi ned? Der er en, der plukker mig nedefra. Sådan der. Okay, hvordan i verden kommer vi helt ned? Sådan her. Hopper ud. Nå, her. Vi skal helt ned i kælderen. Og så lidt væk, lidt væk. Fjern dig lidt. Hvad gør den til bange? Hvad laver I lige pludselig? Ja! Vi er klar.